Heroppe bag mig i områdets højst beliggende hus og med 360 graders udsigt til andalusiske bjerge, Middelhavet og indsejlingen til Malaga, bor Helle Sætre. Vi er omkring 60 km fra lufthavnen i Malaga og i nærheden af en lille bjerglandsby, der hedder Sayalonga. Det var primært beliggenheden. Huset ligger jo lidt højt op på toppen af et bjerg, så udsigten 360 grader rundt med Middelhavet og bjergene, og udsigten til de små puebloer, det synes vi var fantastisk. Og så er vi jo midt i naturen på godt og ondt, og kan nyde fuglene og alt. Det er rigtig skønt. Så vil vi jo gerne være blandt den spanske befolkning, og det er vi helt afgjort her. Og selve huset faldt vi for, fordi det er rustikt at lave de naturmaterialer med terracotta-gulve og træbjælper i loftet og trævinduer og trædøre. Det ser man ikke så tit i Spanien. Det er sådan meget uspoleret landhus, det kunne vi godt lide. Det vi ser her, det er de smukke bjerge i La Axarquia med det højeste Sierra Almejara, som ligger derovre. Der er stadig lidt sne på bjergene her, og ellers så er det de skønne bjergdale, hvor der vokser masser af oliven og mango, avocado. Mangoen er især nede i bunden af dalen. Og det er meget inspirerende at sidde og kigge på farverne, hvordan de skifter alt efter, hvordan lyset er, sol, skyde, og fra solopgang til solnedgang, når den går ned. Det er meget inspirerende at kigge på de der ting, og det er en stor inspirationskilde for mig hver dag.